I 2004 var jeg i Iran i 3 uger. Formentlig den bedste rejse, jeg nogensinde har lavet. Og det vurderer jeg på, hvor mange gode oplevelser jeg havde på turen, hvor mange informationer jeg fik, hvor mange mennesker jeg mødte, og måske også en lille smule på, hvor fantastisk billigt det egentlig var, og hvor interessant og spændende. Ja, jeg glemmer aldrig min tur til Iran. Jeg kunne sagtens finde på at tage til Iran en gang mere, for jeg havde virkelig en god tid. Og det har at gøre med, at Iran er et helt specielt land med en befolkning, der har en helt bestemt mentalitet. Ja, men for mit vedkommende, der startede turen sådan set med, at jeg kom gående hen ad Vesterbrogade en sommerdag. Og så kom jeg forbi et rejsebureau, der hed Kish Rejser. Jeg vidste ikke, hvad det var, men Kish Rejser stod der, og så stod der rabattilbud til Iran. Der stod, man kunne for 1.600 kroner få en returbillet til Iran, til Teheran. Og deri var en der indbygget en særlig tur til turistøen Kish, som ligger ude i den persiske golf, som iranerne kalder det. Den arabiske golf, som andre lande kalder det rundt om golfen. Ja, jeg synes, det lød interessant. Jeg vidste ikke noget særligt om Iran, men jeg gik ind og forhørte mig og fandt ud af, at det var som, præcis som der stod, men hvis jeg ville til Iran, så skulle jeg altså først have et visum på den iranske ambassade. Så jeg tog toget ud til Hellerup, hvor den iranske ambassade er, og der gik jeg ind på ambassaden og fik selvfølgelig formularer til et visum, og det udfyldte jeg, og i løbet af 3-4 dage, der havde jeg mit visum til at rejse til Iran. Og jeg havde også købt min billet. Alt var klar. Så jeg steg op i flyet og ude i Kastrup Lufthavn, og det fløj direkte til Teheran. Det var som sagt et firma, der hed Kish Air, et flyselskab, som var ejet af nogle iranere, jeg ved ikke af hvem. Jeg tror ikke, det eksisterer mere, men det var efter sigende sådan et rabatflyselskab. Og i hvert fald var det tilbud, jeg havde fået, det var jo virkelig et rabattilbud. Så jeg fløj med flyveren der, den var langt fra fuld. Men jeg kunne jo se, at da vi kom til Teheran, så alle kvinderne, de skyndte sig at dække sig over med de her islamisk hovedbeklædning. Ja, jeg tænkte, i virkeligheden så kom de fra Danmark, og det var sikkert almindelig sekulariserede kvinder i Danmark, men når de kom til Iran, der skal kvinder altså gå overdækket, skal gå ikke med slør foran ansigtet, men med et tørklæde over hovedet. Det skal man bare, der er ingen, der gør noget andet, fordi det er lov i Iran. Ja, jeg havde læst nogle bøger om Iran, før jeg tog til Iran, så jeg vidste lidt om det. Og jeg vidste også, at man sagtens kunne rejse rundt, da Iran var egentlig et meget civiliseret land. Men jeg vidste også, at der var nogle store konflikter med USA og den vestlige verden. Så det var måske en form for ideologisk hotspot, jeg var havnet i. Jeg vidste ikke rigtigt, men jeg var fuld af optimisme. Ja, jeg kom til lufthavnen, jeg bestilte en taxa, og jeg havde fået prisen på forhånd. Den holdt han faktisk, mærkeligvis. Jeg blev ikke snydt ved den første taxa. Det er en af de eneste gange i en lufthavn, noget sted i verden, er ikke blevet snydt af den første taxachauffør, der tog mig frem til min destination. Man havde jo altså valgt et hotel, som jeg havde fundet i Lonely Planet Guide. Og der stod, det var et billigt og godt hotel, hvor man kunne få alt, hvad man skulle have, og selvfølgelig bo lige så lang tid, man ville. Det var inde i, jeg vil ikke sige centrum i Teheran, for jeg ved ikke rigtigt, om der overhovedet er noget centrum i Teheran, men det var i hvert fald inde i bykernen. Og jeg kom der også hen til det hotel, og det var så rimelig sent om natten.
Det var ved 10:30, og der var faktisk spilmørkt ude omkring. Så da chaufføren havde peget på hotellet, og så tog han afsted, så gik jeg ind til hotellet, og det fandt jeg ud af, at det hotel, jeg havde fået udpeget, det hed altså noget helt andet end det hotel, der stod i min Lonely Planet Guide. Nå, jeg gik ind der og spurgte, og jeg fandt så ud af, at priserne på det her hotel, de var cirka 3 gange så høje, som det, der havde var angivet i Lonely Planet Guide. Så det var lidt af en skuffelse, må jeg sige, og jeg tænkte, at det her kan jo blive dyrt, for jeg havde ikke sådan særlig mange penge med til Iran. Jeg regnede med, at det kunne blive en forholdsvis billig tur. Jeg havde rejsecheck med, som jeg plejede, når jeg rejste. Rejsecheck i dollar, som så skulle indløses i en bank, hvor man fik den lokale valuta. Ja, jeg kom derind på hotellet. Jeg havde ikke noget valg. Jeg kunne ikke finde noget andet sted hen. I Iran, der snakker man jo farsi, og jeg vidste ikke, hvor mange, der forstod engelsk. De forstod en lille smule i forien i hotellet der. Så jeg fik i hvert fald et værelse med morgenmad, og jeg sagde, at jeg skal kun bo der en dag. Okay, det gjorde jeg så. Så gik jeg ud om natten på den store gade, der kørte forbi 50 meter fra, hvor hotellet lå. Og jeg kunne se, at man skulle passe lidt på, når man gik hen ad fortorvet. Der var et meget bredt fortorv på 4 meter, og der var nogle kæmpe huller i det fortorv. Jeg tænkte, ja, hvis man ikke ser sig om og træder ned i sådan en hul der, så kan man da både brække benet og alt muligt. Det virkede som om vedligeholdelse ikke lige var det, de brugte alle deres kræfter på. Men okay, der skete mig ikke noget. Jeg kunne se, der var lys rundt omkring. Der var nogle aviskiosker eller noget på den anden side af gaden. Jeg gik over på den anden side af gaden. Det var sådan en nærmest en motorvej. Den var altså 40 meter bred, vil jeg tro. Ja, 30-40 meter bred. Og jeg kunne se, der var nogle kiosker. De solgte aviser. Alle aviserne var på farsi, så det var ingen grund til, at jeg skulle købe nogle af dem. Så gik jeg tilbage på hotellet og op på mit værelse og lagde mig til at sove. Ja, jeg må indrømme, jeg var noget urolig. Iran. Hvad var egentlig Iran for noget? Kunne jeg overhovedet stole på den rejseguide, jeg havde? Næste morgen, der stod jeg op, og jeg vidste, at jeg skulle være ude i hotellet kl. 12. Da jeg startede allerede kl. 8:30 om morgenen, jeg fik en lille smule morgenmad. Det var inkluderet i prisen. Og så begyndte jeg at lede efter en bank, hvor jeg kunne få hævet nogle penge. Og det tog ikke så lang tid, så fandt jeg en bank. Og jeg gik ind i banken, og jeg snakker jo kun engelsk. Så snart jeg begyndte at snakke engelsk, så kom der altså 3-4 mennesker, der var kunder i banken, hen til mig og spurgte, om de ikke skulle hjælpe med at oversætte. Det var ikke sikkert, at hende, der sad på den anden side af gitteret i banken der, hun forstod mit engelsk. Ja, okay, hun forstod altså engelsk. Så det lykkedes mig at få hævet mine penge. Og jeg gik ud af banken, og lige udenfor, der kom der en ung mand hen til mig og sagde på næsten formfuld engelsk, om han skulle hjælpe mig, om hvad jeg hed, om han skulle vise mig noget. Og jeg tænkte, hold da op, er det her nogen svindler, eller hvad er det for noget? Jeg vidste det ikke rigtigt. Så jeg sagde til ham, ja, du kan godt hjælpe mig med noget, for jeg skal ind og købe en busbillet. Jeg skal væk fra Teheran så hurtigt som muligt. Ha' alt for dyrt her. Jeg vil til Tabriz. Og jeg vidste, at Tabriz, det var en by, der lå i nærheden af den tyrkiske grænse. Så hvis alt gik helt galt i Tabriz, så kunne jeg sikkert hurtigt komme til Tyrkiet. Der havde jeg været tidligere, og der mente jeg, at jeg ville være lidt mere på sikker grund, end jeg ville være i Iran. Ja, jeg vidste det jo ikke rigtigt. Men han ville da gerne hjælpe mig med det. Så ja, han hyrede simpelthen en taxa, og han sagde, at det skulle han nok betale. Det koster ingen penge at køre i taxa i Teheran. Så vi kørte hen til sådan en busstation og stod i kø lidt, og han forklarede det hele til billetsalget der, og inden der var gået noget tid, så havde jeg fået en busbillet, og den kostede næsten ingen penge. Som alting gør i Iran, det koster næsten ingen penge.
Og den busbillet, den kørte altså samme eftermiddag om lidt senere om dagen, jeg tror det var klokken 18, den altså ved aftentid, at bussen kørte. Og det var fint nok. Så kunne vi jo gå rundt og se nogle ting i mellemtiden. Han fortalte, at han var studerende, og han havde fri i dag af en eller anden årsag. Men han ville gerne vise mig for eksempel universitetet, hvis jeg havde lyst til at se det. Jeg kunne også se nogle moskéer, men da jeg jo ikke er muslim, så er det altså sådan i Iran, at når man ikke er muslim, så må man ikke gå ind i en moské. Og hvis man ikke er kristen, altså hvis man er muslim, så må man ikke gå ind i en af kirkerne. Og der er masser af kirker i Teheran. Det skal man ikke være, det skal man være klar over. Iran er et land, hvor religionerne lever ved siden af hinanden. Også den jødiske religion. Jøderne, de er faktisk i henhold til den iranske forfatning sikret en repræsentation i det iranske parlament. Så der sidder altid repræsentanter for det jødiske samfund i det iranske parlament. Og katolikker og armenske kristne er der selvfølgelig også. Men flest i Iran er shia muslimer. Det er den store religion. Jamen, vi var rundt og se forskellige ting. Min ven der, han var utrolig interessant og hjælpsom. Og da der var cirka en time til, at jeg skulle have bussen, så sagde han, ja, nu skulle han altså ind til moskeen og bede. Han havde ikke bedt mig om at få nogle penge eller noget som helst. Det var simpelthen af hjælpsomhed. Sådan virkede det i hvert fald. Vi kunne desværre ikke komme ind på universitetet, fordi at der sagde vagtpersonen, at turister havde ikke adgang. Så jeg kunne ikke komme ind og se, hvor han studerede, men vi stod der udenfor og kunne se de forskellige lokaler og værelser, der var i den bygning, hvor han nu studerede. Men der var jo en stor mur rundt om det hele, så det var ikke sådan at komme ind, hvis man ikke havde de rigtige adgangspapirer som studerende. Ja, jeg tog bussen, jeg kørte. Det tog det meste af natten at køre til Tabriz. Om morgenen, der stod jeg så på bus- og togstationen i Tabriz. Og ja, her startede alting forfra. Jeg kunne jo se i min guide, at der var masser af billige hoteller i Tabriz. Jeg vidste ikke rigtig, hvor det lå hen, men jeg havde da et kort over byen, så jeg kunne se nogenlunde, hvilken vej jeg skulle gå. Jeg sad lidt og ventede der i bus- og togstationen. Jeg tænkte, om jeg lige skulle undersøge, hvad en togbillet til Tyrkiet kostede. Og også der kom der en mand hen og ville hjælpe mig. Det viste sig at være en, der var ansat på stationen. Om han ligefrem var stationsforstander, det ved jeg ikke, men han var tydeligvis velorienteret. Og da han fandt ud af, hvem jeg var, så inviterede han mig ind og hilse på personalet på stationen. Og jeg fik te, det gør man overalt i Iran, te og småkager. Og de ville jo snakke med mig, og jeg havde heldigvis nogle billeder med hjemmefra, der viste, hvordan jeg levede i Danmark, og viste den danske dronning, og viste lidt om, hvordan det ser ud i Danmark. For Danmark er jo ikke ligefrem et kendt land i Iran. Så det var de meget interesserede i at kigge på, og vi havde nogle gode samtaler, og der var ingen, der bad mig om penge, der tækkede eller forsøgte at snyde og bedrage mig på nogen som helst måde. Og så sagde de, at det hotel, jeg havde peget på, det lå altså cirka 1 kilometer den vej. Der var faktisk sådan en lang hovedgade gennem hele Tabriz, og den gik nærmest ned fra togstationen og så hele vejen ud af byen i den anden retning. Og det her hotel, jeg ønskede at bo på, det lå altså cirka 1 kilometer fra, hvor jeg var nu. Okay, jeg startede med at komme op på et andet hotel. Det lå lidt nærmere, og jeg tænkte, jeg vil hellere prøve at gå. Så jeg gik et par hundrede meter, og så kunne jeg se, at der var et andet hotel inde til højre. Der gik jeg ind, og der sov jeg den kommende nat. Der var faktisk ret kedeligt. Jeg mødte ingen mennesker, og det var heller ikke helt inde i byen. Der var ikke noget specielt at se, så det virkede ikke så godt. Dagen efter gik jeg derfor tilbage til stationen og sagde, nu vil jeg altså godt have, hvis I kan hjælpe mig ind til det rigtige hotel. Det, som jeg har fundet her i Lonely Planet Guide.
Og fint nok, der var en mand, der hyrede en taxa. Jeg fik godt nok lov til selv at betale, det var vel også kun rimeligt. Men han kørte med mig. Og så kørte vi frem den der 1 kilometer, 2 kilometer, længere var der ikke. Og vi kom frem til det hotel, det var som så mange andre hoteller lidt forfalden, en ældre bygning. Men der gik jeg ind, og jeg kunne se med det samme, at det passede meget godt til mine ønsker. Det kostede næsten ingen penge at bo der. Det, jeg tror, det svarede til et sted mellem 40 og 50 kroner i døgnet. Så meget kostede det fra værelset alene. Men der var også et badeværelse lige ved siden af, og så selvfølgelig toilet. Ja, det var ikke europæisk toilet. Det var sådan et toilet, hvor man sidder ned, bøjer sine knæ, og så tør man sig med venstre hånd og spuler sig med en vandslange. Sådan er det i iransk kultur. Og på det hotel, der boede jeg en uge, og det var simpelthen en super uge der. Jeg gik ud i parken, der var sådan en folkepark, faktisk skråt over for der, hvor hotellet lå. Og jeg kunne se, der stod en buste af en digter. Jeg vidste, de har en persisk digter, som de ærer meget i Iran. Og der var også en bod, hvor man kunne købe te. Ja, det er overalt, ligegyldigt hvor man kommer, så er der nogen, der sælger te. Så jeg købte noget te og satte mig på en bænk der i parken og kiggede ud i luften. Så gik jeg hen hos et lille, sådan, hvad skal vi sige, tehus eller noget af den stil, og satte mig der og ventede. Jeg tænkte, på et eller andet tidspunkt kommer der garanteret nogen, der henvender sig til mig. Og fuldkommen rigtigt, det var præcis, hvad der skete. Der havde siddet der i 2 minutter, der kom der en mand cirka på min egen alder og præsenterede sig. Han snakkede virkelig godt engelsk, lige så godt som mig og bedre endnu. Ja, han begyndte straks at fortælle hele sin historie. Han var flyingeniør, og dengang Iran havde været allieret med USA, altså før Shahen tog magten gennem det kup, der foregik mod den gamle zar. Jamen, der havde han været en ansat inden for det iranske flyvåben. Og han var uddannet i USA, og derfor talte han så godt amerikansk. Og han fortalte mig hele sin historie, og bare lige ind ved siden af, der sad adskillige yngre damer, selvfølgelig med slør og også et par mænd. Og det var hans familie. Dem kendte han alle sammen. Hans kone levede, hvis det ikke mere. Hun var død. Han boede i et kælderlokale, det fandt jeg ud af, for dagen efter mødte jeg ham også, og jeg blev inviteret hen til at besøge hans bolig. Han boede nede i kælderen i et stort hus. Nejenvin meddelte straks husværden, at nu var der en europæisk turist på besøg. Så husværden kom ned, han skulle også hilse på mig. Men han snakkede altså ikke ordentligt engelsk, så det var sådan lidt kedeligt at snakke med ham. Men min gode ven, han virkede som tolk. Og i den uge, jeg boede i Tabriz, der var jeg rundt alle mulige steder sammen med min gode ven, der fulgte mig. Vi var i tehuse, vi var ude på sådan et rekreationsområde, men det meste af tiden, der sad vi faktisk ude i den her park og snakkede med de folk, der kom og ville snakke med os. Og det var altså rigtig, rigtig mange mennesker. Men de fleste, de snakkede ikke engelsk, som en ven måtte oversætte. På nogle tidspunkter gik jeg også rundt i byen ganske på egen hånd. Det kunne man roligt gøre. Der var ikke nogen fare til synligheden. Men der kom hele tiden mennesker hen, der ville snakke med mig, fordi de var så nysgerrige. Og det, der skete, det var, at da vi sad henne i parken der i anlægget med digterfiguren i midten, der kom en mand, der snakkede endnu bedre engelsk end alle de andre. Han var faktisk, som om han var native, flydende engelsk. Og han fortalte, at han havde boet i Canada i 12 år. Han var egentlig iransk flygtning, men han havde boet i Canada i 12 år. Og nu havde han så besluttet at vende tilbage til Iran. Og han syntes, det var mægtigt spændende, at jeg var kommet på besøg. Jeg blev inviteret ind og besøge ham i hans personlige hus, som lå, ja, 3-4 kilometer fra, hvor jeg boede.
Der kørte vi hen i en taxa, og i de følgende dage, der besøgte jeg ham temmelig ofte. Jeg har faktisk hver eneste dag, selvom han var sådan lidt for opiumsrygende. Og det er et problem i Iran. Der er alt for mange mennesker, der ryger opium. Min gode ven, der viste mig rundt, han røg også opium i tide og utide. Og ham her, der havde det store hus, der kom fra Canada, han røg også opium i tide og utide. Og når vi var henne og besøgte nogen, og der var vi næsten hver eneste dag, der røg de opium. Men jeg røg altså ikke opium. Så jeg var lidt udenfor. Jeg røg cigaretter. Det var min karriere som cigaretryger. Den foregik stort set i Iran i de 3 uger. For cigaretter, det var ligesom måden, man kom i kontakt med folk. Alle folk i Iran, de ryger. Der er ikke noget, der hedder ikke ryger. Og i Teheran, som jeg heldigvis var kommet væk fra, der er super forurenet. Så jeg vil nærmest sige, at hvis man bare trækker vejret ind i Teheran centrum, så svarer det til at ryge en cigaret. Så forurenet er der. Men i Tabriz er ikke lige så forurenet. Men okay, jeg var rundt og besøgte forskellige mennesker, og de præsenterede mig for en ung, smuk læge. En dame, jeg vil tro, hun var 35 år. Jeg så hende kun med slør på, men de antydede meget, meget kraftigt, at hun gerne ville være gode venner med mig. Ja, de foreslog faktisk, at jeg friede til hende på stående fod. Hun snakkede også engelsk. Ikke perfekt, men sådan lidt. Men man skal forstå, i Iran, der kan en kvinde og en mand altså ikke bare sidde og kommunikere med hinanden, når de ikke er gift. Det kan ikke lade sig gøre. Så min kommunikation til hende, det foregik via min opiumsrygende ven. Han var meget opsat på at smede os sammen, men jeg var lidt forsigtig, det må jeg indrømme. Jeg var lidt bange for, hvad der skulle ske. Så jeg fik ikke rigtig slået til med det her glimrende tilbud, så derfor er jeg aldrig blevet gift med en smuk iransk læge, som havde sin egen lægeklinik i midten af Teheran. Det blev jeg altså ikke. For nogle dage senere, der rejste jeg videre til Teheran, hvor jeg blev modtaget af en ven, jeg havde mødt i Tabriz. Han var taxichauffør og boede i Teheran. Og jeg boede faktisk hos ham i resten af tiden i Teheran. Han kørte mig rundt i sin bil alle vegne, og jeg så det ene og det andet. Vi var til selskaber, private selskaber på museer og alt muligt andet. Han fik ikke en krone for sin ulejlighed. Ja, jeg fandt aldrig ud af, hvordan skal man egentlig gøre i Iran. De giver alle sammen én gave. De vil alle sammen hjælpe. Jeg har aldrig mødt nogen mennesker, der er så gæstfri og hjælpsomme. Og rigtig gode til at snakke engelsk var dem, som jeg var sammen med. Og dem brugte jeg så som tolke til andre mennesker. Mit indtryk af Iran er, at det er et fantastisk sted. En befolkning, som du ikke finder magen til andre steder. Et sted, hvor du kan have oplevelser, som du slet ikke kan få nogen andre steder i verden. Fordi de er så åbne, så gæstfri og i hvert fald at dømme efter de mennesker, jeg har mødt. Ægte, hjælpsomme og ærlige, ikke tækkende, simpelthen den højeste kvalitet af mennesker, man kan forestille sig. Ja, der er sikkert mange, der vil tænke, han er blevet snydt, det passer ikke, men det gør det altså. Til gengæld vil jeg sige, at jeg har ikke set nogen ting i Iran, som jeg ikke kunne have set lige så interessant andre steder. Jeg var inde og se det iranske nationalmuseum. Ja, jeg synes ikke, det var særlig spændende. Alle de ting, der var udstillet, der var sådan nogle sedler på, de stod på farsi. Og det forstod jeg jo altså ikke rigtig noget af. Så hele kvaliteten ved Iran, det var de interpersonelle kontakter. Det, man kunne opleve sammen med de mennesker, som jeg nu var sammen med gennem de 3 uger, jeg var i Iran. Det var nogle super interessante og venlige mennesker. Og min tur til Iran er stadig den bedste rejse, jeg nogensinde har haft. Så jeg siger tak til mine iranske venner, som forhåbentlig lever stadigvæk og har det godt.